Hej alle sammen, og velkommen til den fjerde episode af min Food Champions oplevelse. Ny weekend igen, og den her gang var den sidste weekend i den her måned, så vi skulle også have afgjort det månedlige regnskab. I kan selvfølgelig se, at jeg har ikke fået nogen sejre endnu, for jeg har ikke spillet nogen kampe endnu. Ny weekend, og det her det holdet jeg startede ud med, ikke? Det minder vel om det, jeg sluttede på i sidste uge, så det er præcis det samme også, udover at jeg selvfølgelig har fået Isco ind på den offensive midtbane. Kører stadig med Bale og Griezmann som de to forreste folk. Bruger Kovacic i Scream, som først blev opgraderet søndag aften kl. 7, så jeg fik ikke brugt ham mere end 5 kampe eller sådan noget, efter han faktisk fik sin opgradering. Så det her var holdet, jeg købte med det meste af weekenden, og så alligevel ikke rigtigt, fordi at, som måske ikke allerede kan se det, der står i titlen, hvis I ikke har fulgt med på Twitch eller Twitter eller lignende, hvor igen, som jeg nævner hver gang, husk at følge med der, hvis I vil se, hvad der foregår sådan hen over weekenden, fordi jeg poster ikke noget på YouTube hen over weekenden og forklarer, hvordan det går, udover sådan jeg siger, hvornår jeg er live og sådan noget. Men der skete en del vilde ting, eller en meget vilde ting i hvert fald, og så nogle andre ting, som også gerne skulle gå, som det også endte med at gøre, uden jeg spoiler for meget. Jeg kan sige så meget, inden weekenden startede, havde jeg et mål om, og det var, at hvis jeg fik 26 sejre, så fik jeg månedlig Elite 2, som hvis ellers de holder fast i samme koncept som sidste år, så må det give 15 guldspillere i det der røde versioner, inform versioner. Men spørgsmålet er så, kan lige snakke det igennem i forhold til, hvad bliver det? Hvad bliver det til i år? For de sidste år kørte de konceptet med, at så snart du fik guld månedligt, så fik du nogle, eller det endte faktisk med, at Sølv 1 gav os en guldspiller. Men det kan det jo ikke rigtig blive i år, for den måde, de har lavet informs på i år, der ser det ud til, at det er jo næsten så godt som, der er måske sådan en eller to sølvinforms hver uge, og det er der måske knap nok, og så er der måske også to bronzeinforms en gang imellem. Så jeg går ikke ud fra, at folk, der får bronze eller sølv månedligt, rent faktisk får bronze eller sølv spillere, for der er næsten ikke nogen af dem. Det kan godt være, at jeg tager fejl, men det tror jeg ikke, de gør. Men de har ikke sagt noget officielt endnu, når jeg sidder op til det her mandag aften i hvert fald. Så jeg håber, der kommer information om det, fordi forhåbentligvis så får vi månedlige præmier allerede på torsdag. Hvis de kører videre i konceptet fra sidste år, hvor det sluttede af med, i slutningen på det hold, jeg møder i en anden kamp i weekenden, ikke? Det er vanvittigt. Det er psykodyrt, at både indenfor ressource, altså de der icons hele vejen igennem, man. Vanvittigt hold. Nå, altså gameplay kører på baggrunden, I kan se det faktisk. Lige sådan, hvor det snakker om den her. Han kører offsidefell, og så eller det ved jeg ikke, hvordan man gjorde hans forsvar, så var bare meget højt. Og så den her med at score fra kickoff på et hovedstødsindlæg af Griezmann til et hovedstød af Bale. Det var skørt. Men igen, hvis vi holder fast i konceptet fra sidste år, hvor det sluttede af på, at den sidste, altså når vi havde afgjort en måned, så fik man sin månedlige præmie med det samme. Det gjorde man ikke i starten, der gik helt op til 2 uger ind i den nye måned, før man fik sin månedlige præmie. Så spørgsmålet er, om de kan finde ud af at køre videre, eller om de tænker sig at fortsætte på den måde, de gjorde det i slutningen. For i så fald får vi månedlige præmier på torsdag, hvilket jeg virkelig håber. Eller også skal vi vente flere uger, fordi jeg vil gerne have de månedlige præmier allerede nu. Ikke at det betyder voldsomt meget for mig, som det gør for så mange andre, fordi det skal også siges, hvis I ikke ved det. Kvalifikationsmåneden starter næste måned i november. For folk, der prøver at kvalificere sig det hedder ikke FIWC længere, det har fået sådan et nyt navn, som jeg ikke længere kan huske. Det har sådan et længere navn, som så et ny mesterskabsformat, der skal foregå. Men det er også lige meget for mig, jeg skal ikke bruge det. Men klart, folk, der spiller om det, vil selvfølgelig også gerne have deres månedlige præmier før. Det giver ofte nogle gode supersubs. Jeg slår ham her med det sindssygt dyre hold 4-1. Det var ikke en svær kamp. Han var ikke så dygtig. Jeg tror bare, det er en person, der har brugt mange penge eller været heldig i pakker eller sådan noget. Var selvfølgelig med i FUT Champions, men han var ikke bedre end som så. Så meget kan jeg sige. Så de to første kampe blev vundet forholdsvis sikkert. Det der så skete, jeg ved ikke om det er det første, vi hopper frem til med det samme, men efter det her, så sad jeg og åbnede nogle pakker fredag aften, og det var sådan for hyggens skyld, jeg havde ikke sådan noget at lave. Jeg skulle uploade en video til om lørdagen, og tænkte, at jeg kan lige lave et par SBC'er. Der var nogle Halloween SBC'er, og der var nogle tospillerpakker og lidt andet af hvert. Så sad jeg og åbnede lidt om natten, jeg optog ikke noget, og så dukkede det her op. Og jeg har kun et billede af det, jeg har ikke en optagelse af det, jeg har ikke havde optagelse noget fra PlayStation. Men ham her poppede op i en jumbo guldpakke, som er en pakke med sådan, jeg tror det er 24 ting og 3 sjældne. Det er totalt skraldepakke, men ham fik jeg. Crespo 85, så kom selvfølgelig også ind på holdet og spiller nu den ene angriberplads. Jeg bytter dem in-game, så de spiller på deres bedste ben, så Crespo sparker som højre angriber. Hvis det er højre ben, jeg har dog en 4 stjerner svag fået, hvis man blev flyttet over. Men grunden til at jeg ikke skiftede fra kickoff, det var grunden til at jeg ikke skiftede før, det er fordi, at det gav ikke nok kemi. I kan se, efter den første 9 kampe har han 10 mål og 9 assist. Så der er ikke noget at klage over i forhold til, men det er så sit kort, der går fra 650 til 700.000 coins. Dengang jeg pakkede ham, og ja, det skal siges, jeg kan allerede spoil her, for jeg er i gang med at sælge ham igen efter weekenden. Ikke fordi han ikke var god, han var fremragende, han gjorde alt det, jeg håbede han kunne. Men 700.000 coins, eller 650.000 coins, er noget, du kan få virkelig, virkelig gode spillere for. En mand som Pogba, som jeg gerne vil have, koster 450-500.000 coins. Og jeg har allerede fået købt andre spillere ind, hvis I ikke allerede ved, det holder jeg skat næste uge. Så får jeg selvfølgelig at se i min rewards video på torsdag, men det var bare sådan. Altså det var for voldsomt i forhold til, hvad man kunne ende med at få, altså, så jeg kunne ikke sidde på et icon, som jeg ikke var så glad for, til omkring 700.000 coins, det kunne næsten ikke rigtig svare sig.
Men jeg ved ikke, om vi fik lov at se, om vi hoppede hen over det, hvor godt det gik mig i weekenden, fordi ellers kan jeg hurtigt selv forklare det, det er også lige meget, hvad scoren reelt set var. Men jeg kan sige så meget, at det der var meget også heldigt til 72 minutter. Men jeg vandt de første 5 kampe, så tabte jeg de næste 5 kampe, så vandt jeg 4 kampe, og så tabte jeg 2 kampe. Det var sådan helt, så brænder straffespark her, efter, når jeg efter 76 minutter. Og så tænker man, ender med at gå i overtid her lidt, bare lige for at vise, hvordan kampen gik. Han havde også flere chancer og sådan noget, en svær kamp. En dygtig modstander havde dog mere possession, men han var god til at skabe chancer på kontra, ligesom rigtig mange andre mennesker også er. Det ender så ud i efter 105 minutter. Langt ind i overtiden. Gabriel Jesus spiller videre til Son, som bare banker den op i hjørnet til 3-2. Jeg har faktisk ikke haft meget held i min overtidskamp den her weekend heller. Det er mange af dem, der er blevet smidt, fordi det har haft... Jeg følte, at jeg havde mange bedre... Jeg følte, at matchmaking gav mig mange bedre modstandere den her uge. Altså folk, der simpelthen bare spillede bedre end mig. Det er da også et AIDS-mål, men det er så hvad det er, jeg tabte kampen alligevel. Men det er sådan, altså igen som jeg sagde, vand 5, tab 5, vand 4. Og alligevel tror jeg, at jeg var sådan 15-10 efter de første 25 kampe. Hvilket på ingen måde er specielt godt. Og jeg var på et tidspunkt 12-9 eller sådan noget. Det var sådan helt skidt i perioder. Lignede en person, der knap nok jeg havde en rangforskyldelse i en længere periode, hvor det sagde, at jeg ville få guld 2. Hvilket jeg ikke helst ville have. Jeg fik det godt den første weekend overhovedet i år, hvor jeg fik 24 sejre. Men efter jeg faktisk så begyndte at finde lidt ud af, hvordan spillet fungerer, finde lidt ud af, hvad for nogle spillere, der virker for mig, finde lidt ud af, hvad for nogle formationer, jeg gerne vil bruge, så vil jeg våge påstå, at jeg skal have guld 1 hver uge. Som minimum, ellers så bliver jeg meget, aldrig lidt bitter, end faktisk jeg havde haft en underlig weekend, for nu føler jeg mig okay tilpas med det hold, jeg har, og jeg kan også se, at jeg tabte kampen lige før, og nu gik jeg en kamp mere lige efter, ender med at komme bagud 2-0 her efter 61. Altså igen, jeg mødte bare mange gode modstandere, og igen, jeg følte på et tidspunkt, hvor jeg var okay kørende, med sådan en her, som har et rigtig fint hold, og spiller rigtig, rigtig fint. Alessandrini finesse op i hjørnet, virkelig en mand, som rigtig mange har købt. Hans inform, hvad han 81 rated eller sådan noget, har vanvittige stats, koster ingen coins nærmest overhovedet. Så mange, der har købt ham super sub. For han spiller videre her fra Crespo til Griezmann, udlignet til 3-1. Griezmann er stadig min absolut yndlingsangriber det spil her. Det var også det min tanke. Sådan, Crespo til 700k over for Griezmann til 300k cirka. Griezmann var stadig den, der spillede bedst af de to. Hvorfor skulle jeg så satse på at beholde Crespo i stedet for Griezmann for eksempel? Ja, for jeg kunne også beholde Crespo og så køre med en angriber eller to igen. Og så kører sådan noget andet, men det havde jeg ikke lyst til. Som I kan se, den var her nemlig, som jeg nåede lige at spoile det før. 15 kampe vundet, 10 kampe tabt, og allerede kun 15 kampe tilbage, og jeg skulle vinde i hvert fald 10 igen, og kunne tabe 5. Og det gjorde jeg. Vi ender faktisk ud i at have 25 kampe vundet, og 3 kampe tilbage, så vi kan ikke få elite desværre. Den røg lidt før, det får selvfølgelig lidt lov til gameplay for de sidste 3 kampe. Men jeg skulle også have minimum 1 sejr. Det var det, jeg spillede for her. Minimum 1 sejr for at få Elite 2 månedlige. Jeg kunne ikke nå Elite 1. Der var desværre været 7 sejre op til, så jeg var lige en lille smule bagefter. Det var lidt stund. Her kan I se, at Kovacic har fået hans opgradering. Han er nu 89 rated. Går lidt på, så vi kan se hans in-game stats. De blev også en del bedre, om man våger påstå. Men igen, jeg brugte de kort så lang tid. Men selv hans normale kort, altså de stats der er 18 assist og 14 mål i 65 kampe, er fint for et kort, der var ikke så dyrt. Og alligevel synes, det spillede en vigtig rolle for mig i mange af mine kampe. Spillede en virkelig, virkelig godt. Altså bare solid spiller. Lidt større end en gut som Luka Modric. Man kan noget af det samme, hvis du spørger mig. Selvfølgelig lidt dårligere stats, men generelt rigtig, rigtig fint. Men som vi så også kan sige, altså nu kan I se, at jeg havde 15 kampe, så jeg må have vel have vundet 10 ud af de sidste 12 kampe eller sådan noget. Det må jeg have gjort, for jeg havde 15 kampe, skulle vinde 10 af dem, og havde jeg endnu kun tabt 2 og 3 kampe tilbage, til simpelthen kunne få 28 sejre også. Så det var faktisk hen mod slutningen, og hun begyndte også at regne på det et godt stykke hen, og faktisk sige, okay, det er allerede igen her 1-1, altså åh, jeg er næsten fra kick off, ikke? Men jeg begyndte at regne på det lidt senere på weekenden. Jeg var faktisk gået altså 5-5 i de første 10 kampe. Og alligevel ender jeg på et resultat, som faktisk viser sig at give mig en ret god slutning, hvor jeg vinder mange, altså langt over dobbelt så mange, end jeg taber i de sidste mange kampe. Især jeg tror lidt, det var Crespo, der gjorde udfaldet, fordi Bale var god. Jeg har solgt Bale på nuværende tidspunkt, men jeg skulle ikke spille Bale sådan, som jeg gjorde. Altså hvis jeg skal spille Bale, så skal det være, fordi han skal spille over på den side, hvor han rent faktisk står til hans venstre ben. Og selv der tror jeg stadig hellere, jeg vil have Griezmann. Virkelig fint mål for kickoff det her. Det er virkelig godt løbet op igennem. Efter 85 var bagud 3-1. Så overvejlig, jeg tænkte, den her kamp var smidt, han begynder at trække tiden virkelig meget, havde aldrig gjort det hele vejen igennem, vinder den på kanten af feltet, han giver plads til Griezmann, han bakker ind i feltet, prøver at dække Crespo op, og Griezmann scorer og vinder faktisk med at gå i straffesparkskonkurrence efter overtiden. Jeg er ikke sådan scorer på den første, jeg generelt sådan, siger altid, at jeg vinder flere straffesparkskonkurrencer, end jeg taber. Det er blevet mere lige i år, hvad jeg siger, og der kan jeg nok lede, hvor den her skal til at gå hen af. Faktisk starter rigtig fint, går den rigtig vej to gange, jeg redder desværre kun en af dem. Brænder et par stykker, men jeg føler mig stadig okay til straffespark, men jeg føler mig ikke lige så sikker på den måde, jeg sådan, også der sparker Anders bare flot op i hjørnet, min modstander. Igen, rigtig fint sparket mig også, men jeg føler bare, det er blevet mere tilfældigt i forhold til, hvordan jeg gør det i hvert fald. Jeg ved ikke, om det er, fordi jeg skal øve mig lidt mere, eller hvad det er, men ja, jeg føler bare, igen brænder en der, og så scorer han direkte efter, og ender med at tabe straffesparkkonkurrencen 4-3. I en kamp, hvor jeg havde en klar fik chance, på en eller anden måde kom jeg bagud 3-1, fik heldigvis hævet den tilbage.
Og så står man her sammen med to kampe tilbage. Jeg skal stadig vinde en af dem for at få Elite 2 månedligt, fordi at jeg skal ikke smide med tre kampe tilbage. Jeg skulle have en sejr, og så ikke formå at få den ene sejr. Jeg møder endnu en gang, og nok en af mit hadehold, som er Martial, Mbappé, Dembélé op foran, og så folk som den der Bayern trekant, og så Nainggolan også. Altså det er så mange, og han igen, han spiller rent på kontra, han spiller altså står okay langt tilbage. Så snart han vinder bolden, så smadrer han den bare frem og spiller 1-2 bolde, indtil han ikke kan finde plads til at gøre andet, og så prøver han bare for Mbappé eller Dembélé eller Martial i dybden, og så er der rigtig, rigtig mange, der spiller. Jeg har svært ved at dække op for det, fordi nogen er forholdsvis forudsigelige og dårlige til at gøre det. Men dem, der rent faktisk kan finde ud af at udnytte det, der de har så hurtige spillere, og ikke altid bare aflever bolden med det samme, der kan det sgu være svært at læse, at jeg får en repost her. Det er ret heldigt. Kovacic samler den op 2-2 efter 79, og så efter 90. Altså, tiden er gået for længst her. Jeg synes næsten, det er synd for ham, men jeg har lidt også okay med det, fordi at I ser, hvad der sker. Jeg når at spille så lang tid, altså der var gået meget længere tid, inden I ser det her. Jeg scorer efter 90, sådan lidt langt ind i overtiden. Der var gået meget mere end 93 minutter. Scorer til 3-2 og vinder, og det bliver forældet direkte efter hans kickoff. Han får ikke engang lov at prøve at lave kickoff-mål, som man nogle gange kan nogle gange. Igen, lige kamp, jeg er mere possession, han har flere skud. Og vi sikrer os de 26 sejre, som giver mig Elite 2 månedlige. Som sagt, forhåbentligvis holder de fast i, de giver 15. Hvad hedder det, røde informkort, det kunne være genialt for min konto, fordi jeg mener, om jeg har nogle super subs og sådan noget, og jeg har også et hold i tankerne næste weekend, som jeg så godt op, som allerede har købt, men igen, skulle jeg ske at pakke et eller andet voldsomt, eller skulle jeg ske at, ja, enten pakke noget så godt, at jeg ligefrem kunne bruge til et hold, så skal jeg selvfølgelig overveje igen, hvad jeg vil, eller også bare finde ud af at pakke et eller andet, som jeg kan bruge som indskifter, så er det selvfølgelig genialt, fordi jeg mangler. Altså jeg har et godt hold, jeg har et bedre hold end rigtig mange andre selvfølgelig også, fordi jeg har brugt penge på det, jeg nu havde altså et packlock med Crespo og sådan noget, så jeg har selvfølgelig i forvejen, tror mit hold går for sådan 2,1 millioner coins eller sådan noget. Så jeg skal ikke klage over niveauet af mit hold, men klart, man kigger på alle prosen og alle dem, der er med endnu bedre hold, der sidder med de bedste icons, der sidder med Cristiano Ronaldo, som jeg har, altså det er min drøm lige nu hedder Ronaldinho og Cristiano Ronaldo, dem skal jeg have inden for en overskuelig fremtid, vil jeg sige. Og Ronaldo er selvfølgelig ikke, det burde ikke være svært. Altså det er 1,5-1,7 millioner og sådan noget. Klart, jeg skal ned i det resten af mit hold, hvis jeg har råd til det. Men i forhold til de andre spillere, jeg er gået ud og købt den her weekend, eller planer om at købe til næste weekend, hedder det så. Så er muligheden der for at sælge ud til nogle af dem og få nogle lidt dårligere spillere, og så stadig få måske Ronaldo ind i løbet af ikke alt for lang tid. Men næste måned, jeg får Elite 2, som I kan se, næste måned for mig i november byder desværre på et par uger, hvor jeg ikke ved, om jeg kan spille alle mine kampe, så min månedlige resultater næste måned bliver ikke lige så gode. Min ugenlige nok heller ikke, allerede næste weekend er jeg ikke sikker på at spille 40 kampe. Weekenden efter det er jeg heller ikke sikker. Sidste to weekender burde jeg være sikker på at kunne spille alle, men det var fjerde episode af min Full Champions oplevelse. Husk at smide like på den, hvis I godt kunne lide den. Det var absolut afslutning på måneden. Glæder til rewards på torsdag, som forhåbentligvis indeholder månedlige præmier også. Det håber jeg virkelig. 27 sejre er et godkendt resultat for mig. Igen, jeg vil gerne op som minimum på 27, og måske også lidt højere, hvis vi skal være lidt smule kritiske over, for den jeg spillede den her weekend. Men husk nu endelig at gå ned og smide like-videoen, hvis du ikke allerede har gjort det, og abonner på kanalen, mens du er dernede, så du kan se, at der kommer den her video hver eneste uge. Jeg ved, at det ikke er alle, der synes, det er interessant, men dem, der følger med i Full Champions, synes sikkert, det er rigtig fedt at få lov at se og høre lidt snak om det ene og det andet ting. Og I må også meget gerne smide spørgsmål ned under, hvis I ikke allerede har gjort det til næste uge, hvis I har noget, I gerne vil have svar på, for det skal jeg nok tage op i videoen, så gør endelig det. Men i hvert fald smid like-videoen, abonner på kanalen, og så ses vi i næste video.